Hej vægt, så blev det endelig din tur. Jeg ved, du har ventet lidt ekstra, og tak for tålmodigheden med dit horoskop her for oktober måned. Det her det er en generel læsning, og hvis du vil have budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Alle mine oplysninger finder du på min hjemmeside, eller du kan finde dem i teksten under videoen her, hvor du altså også ser, hvad det er for nogle kort, jeg har brugt i det her oplæg. Men lad os komme i gang. Noget af det, der er meget tydeligt, når jeg går ind og kigger i energien omkring dig, kære vægt, det er, at du vil slippe nogle gamle destruktive mønstre. Og det fucker altså lidt med dine følelser. Og du har det med al sandsynlighed sådan, at du har lyst til at trække dig fra hele verden, måske fra en helt given situation, fordi det bare er for meget, det er for svært. Det er for svært følelsesmæssigt at være i. Der er i hvert fald rigtig mange følelser i den her givende situation. Og djævlen er altså inde og arbejde rigtig meget omkring det, vi kalder følelsesmæssige adfærdsmønstre. For mange handler det om, hvordan du agerer i dine følelser. Så uanset om det er over for din partner, dine børn, dine kollegaer, eller hvordan dit forhold er til dig selv, mulighederne er mange. Jeg kommer blot med nogle eksempler, for det er en generel læsning, og det vil være forskelligt for alle. Men det her, det handler rigtig meget om at skabe en bevidsthed om, hvad er det egentlig, du gør i dit følelsesliv, som er destruktivt. Og hvor er det, du har brug for at få noget andet perspektiv ind, så du kan favne dig selv midt i den her sårbarhed, som livet altså nogle gange byder dig og byder os. Det er en svær tid, og du kan føle, at du mister overblikket. Du kan føle, at du mister kontrollen fuldstændig, og du kan virkelig være ude der, hvor vi tænker, du er på glat is. Det er i hvert fald sådan, det føles helt grundlæggende inde i dig. Men det er ikke sådan, jeg ser, det er. Fordi jeg ser altså, i takt med, at du får skudt ind af og får den her, kan vi sige, er på den her sjælerejse, indre rejse inde i dig, hvor du får øje på, Gud, det jeg gør lige nu, det er enormt destruktivt. Jeg kommer til at skubbe de mennesker, jeg elsker væk, og de mennesker, der rent faktisk vil støtte og værne om mig og min eksistens, kommer jeg til at holde ude med strakt arm. Det er ikke så konstruktivt. Men du er altså i en kortvarig lidelsesproces. Men det er i den der, kan vi sige, soul searching, hvor du er med det der, der larmer lidt inde i dig. De her mønstre, som du lige nu bliver trigget rigtig meget af i dit følelsesregister. Uanset hvad det er, triggeren er i dit liv. Men det er også her, at jeg ser, at du rykker. Det er her, at lykkehjulet kommer ind og drejer hjulene til din fordel. Det er her, du får indsigt i dig selv, men det er i allerhøjeste grad også her, at du kan gå den nye begyndelse i møde. De seks bærer, det er healingsprocessen, og det er her, du går fra mørket over i lyset. Det er her, at der sker et kæmpe energiskifte. Og det er også her, hvor du bliver bevidst om, og det her, det var ikke så hensigtsmæssigt over for mig selv, eller over for dem, jeg holder af. Så jeg er nødt til at træde frem i lyset. Jeg er nødt til at gøre noget andet, end det, jeg har gjort tidligere. Og det kommer til at give en rød tråd i livet, så du
du vil opleve, kan vi kalde det, en bølgegang i den her overgangsfase i, hvor du er i mørket, er i alt det svære, i alt kaoset, alt det følelsesmæssige, indtil du går over på den anden side, indtil du er handlingsparat igen. Om det her, det sker i oktober, eller om det er noget, der først sker hen over de næste par måneder, det vil være afhængig af, hvor du er i processen. Det her, det er en generel læsning. Der er ligesom lagt op til den her healingsproces. Når jeg går ind og kigger på, det bør du være opmærksom på i den her proces i oktober måned, jamen så føler du dig altså trængt op i en krog, du føler du mister overblikket, og du har virkelig den her følelse af, shit mand, jeg befinder mig midt i kaoset, midt i orkanens øje, og jeg har slet ikke samling på noget som helst. Og det, der er utrolig væsentligt i den her proces, det er, at uanset hvor meget kaos, der er herinde i dit center, så er du nødt til at sætte dig ned med det og mærke det. For det er der, at løsningen finder sig. Det er der, at du vil finde balancen igen. Og den kommer ikke sådan her. Nogle gange kan det være rart, at man bare kan tage en pille, og så er det hele over, og så vågner vi op i morgen til en helt ny dag. Men det er altså ikke den proces, vi taler om her, fordi vi taler om en destruktiv vane, et dårligt mønster, noget du udsætter dig selv eller andre, der er følelsesmæssigt forbundet til dig på ved den her adfærd. Og det er i takt med, at du går ind i eneboerens rolle og kigger på dit indre lys og mærker ind i, hvad er det egentlig, der er vigtigt for mig? Er jeg tro over for mig selv og mine kære lige nu? Og hvad skal der til for, at jeg kan bære mig selv bedre? Hvis jeg stod med den viden, jeg har i dag, i forhold til den her givende situation i morgen, hvis jeg kunne ændre noget, hvad vil jeg så ændre til næste gang? Det er nogle gode observationer, det er nogle gode tanker at have i forhold til, hvordan at du kan få hjulene til at dreje til din fordel, så der sker en forandringsproces. Men forandringen sker altså først, når du befinder dig i stormen. Det er først der, at du bliver handlingsparat. Det er først der, du bliver klar til at gå nogle nye veje, træffe nogle nye valg. Men det er i allerhøjeste grad også der, at healingen finder sted. Altså, kære vægt, jeg får så meget gusehud, gusepatter. Der er en kæmpe, kæmpe healingsproces, der finder sted her. Og for nogen handler det måske om, at du har valgt kærligheden fra i mange år, fordi du har været så bange for, at du skal brænde nallerne. Og så begynder dit indre måske i virkeligheden at råbe lidt efter, at du har lyst til at finde tosomheden eller parforholdet igen. For andre kan det handle om at rejse dig og være en ny udgave af dig. Og det her med at søge ind i fællesskabet, og det kan være i form af et netværk, det kan være i form af et fællesskab, det kan være i form af, at du kommer på arbejdsmarkedet, eller noget helt andet. Men vi taler altså virkelig om en enorm smuk proces her. Er det nemt? Nej, det er aldrig nemt, når vi skal ind og kigge i vores skygger. Og det er aldrig nemt, når vi befinder os midt i stormen og kaoset, og det hele det vivler om ørerne. Tid heler alle ar og sår. og det er i virkeligheden også det, du har brug for i den her proces. Og derudover, når jeg så går ind og kigger på dit temakort,
Så får du naturkortet, og naturkortet taler om, husk nu at komme ud i naturen. Det handler ikke om, at du skal ud og motionere, eller at du skal ud og gå x antal gange om dagen. Nej, det handler om, at når vi befinder os udenfor i den friske luft, så sker der noget mentalt med vores tanker. Så giv dig selv den frihed, at hvis du har det svært derhjemme, og hvis du føler, at du sidder i klemme med et eller andet følelsesmæssigt, så gå dig en tur. Det behøver ikke at være en lang tur. Det kan bare være ned til postkassen og hjem igen. Det behøver ikke at være en ørkenvandring, du skal på. Men målet handler om, at når du først kommer ud, så kan du måske lige så godt gå ned og købe den der liter mælk, i stedet for at køre derned. Eller køre ned, eller gå ned til søen eller åen, når nu du alligevel har taget overtøjet på. Kom ud i naturen. Det giver dig noget godt. Og det er ligegyldigt, om du gør det alene, eller om du gør det sammen med nogen. Men du har brug for noget alenetid. Du har brug for noget alenetid til at mærke ind i, hvad er det, der rumsterer inde i dig. Og så opfordres du altså også til at lytte til din intuition. Lyt til den der mavefornemmelse, selvom den ikke er sjov at lytte til. Hvad er det egentlig, den fortæller dig? Hvad er det for en retning, den forsøger at guide dig hen? Prøver du ubevidst, måske ovenikøbet bevidst, at gå i en anden retning? Og hvorfor? Lyt til det. Der er en årsag til, at det kommer til dig, men du har brug for ro, for at du kan mærke det. Og fordi du mærker det, er ikke ens betydende med, at det er det, du har lyst til at høre. Men det er det, der skal til, for forandringen kan ske. Og det kan godt være, at du er nødt til at lytte til den sætning en gang til. Kigger vi på et godt råd til dig, så får du kortet eventyr, jeg vil ride stormen af. Det ser sådan her ud. Og jeg læser lige teksten på kortet. Lad mig forandres, guddommelige hjerte. Til at kunne ride glad og tro på bølgerne, og stole på, hvor jeg bliver ført hen, selv når alting ikke giver mening. Så selvom det ikke giver mening for dig lige nu, så skal du blive den røde farve. Og den røde farve, det er dit rodchakra. Det er der, at du bliver forbundet til jorden. Det er der, du får forbindelse med jorden. Og nu begynder jeg at røvle. Hvor du virkelig bliver connected til dig selv. Hvor du får lidt jordforbindelse. Og hvor du langsomt kan sætte dine rødder i verden. Det her, vi er lidt mere i den stille energi. Men bevægelsen er i kæmpe proces. Så ved, at du er i en kæmpe healingsproces. Du er ved at slippe et mønster. Du er ved at slippe noget, der er svært at ændre og forandre. Men du er ved at slippe det, for noget endnu bedre kan opstå. Og det kan godt være, at du ikke kan se det fantastiske, der er lige nu, fordi alle følelser, alle tanker vivler dig om ørerne. Men giv tid, den nynner så glad. Det er med tiden, at vi også får samling på os selv, og det er med tiden, at vi rejser os, og du er mega meget på vej. Så blot vid, at selvom det er svært lige nu, så bliver det ikke ved med at være svært. Du er virkelig på vej til en kæmpe opblomstring. Så tag dig af det, der larmer lige nu, og vid, at noget endnu bedre venter dig lige om lidt. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det gør mig enormt glad. Fremadrettet, der bliver det sådan, at der bliver et gratis stjernetegn i måneden. Det er dig, der fik det heldige lod her i denne måned. Og så ser vi, hvem der bliver den heldige vinder næste gang. Har du lyst til at se mere til dit stjernetegn,
så skal du altså blive medlem af VIP-gruppen. Og ellers så vil jeg sige dig tusind tak, fordi du så med den her gang. Kan du have det godt? Hej!